står her foran Green Mobilitys nye kommende selvkørende bil. En bil, som de laver i samarbejde med det amerikanske mærke Tensor, som altså er bosat i San Jose i Californien. Men København er en af de byer, hvor Green Mobility og Tensor de altså vil overtage bybilledet med deres egen nye selvkørende bil. Og den kan altså ikke køre selv endnu, men det kan den forhåbentlig snart. Lige nu fremviser de den i hvert fald bare her i København. Nok også lidt med håbet om, at de danske politikere de giver dem lov til at sende 2.000 af dem her ud på vejene i København allerede i løbet af næste år, altså 2026. Spørgsmålet er bare, om de overhovedet får lov til det. Den ser i hvert fald ret fed ud, og er jo selvfølgelig klart inspireret af Googles selvkørende biler, nemlig Waymo, men meget mere clean i designet. Så om vi får lov til at se dem her sådan ægte køre på vejene i løbet af 2026, det må vi jo vente og se. Men følg med her på Køretøj.dk i hvert fald for at være opdateret på, om det her det faktisk kommer til at være noget, du kan sætte dig ind i København næste år.